Hej og velkommen til Inside the Box. I dag har vi bevæget os til Nørrebro, hvor vi skal besøge intet mindre end nogle af Danmarks største resellers. Og vi skal både se deres personlige samlinger i 2 omgange, men vi skal også lige se deres lager og nogle af de ting, de sælger til alle jer derude. Vi skal hilse på Thomas og Anton fra Unlimited CPH. De står herovre. Hej. Så vil de måtte komme, mand. Ja, selvfølgelig. Og den her væg snakker jo lidt for sig selv. Prøv at lave pan herover, Philip. Det ser jo for sindssygt ud. Altså, der er i hvert fald noget Yeezy, som man ikke kan undgå at få øje på. Og en del New Balance kan jeg se, og noget Adidas, der gemmer sig dernede. Men drenge, glæder mig til at kigge på, hvad der egentlig gemmer sig i æskerne. Og vi skal også kigge på, som sagt, på jeres personlige samlinger og så videre. Nå, drenge, jeg glæder mig til at høre. I er jo en del af hele det her resale game, som vi faktisk har snakket meget om i de tidligere afsnit. Men vi har ikke rigtig mødt nogen, som rent faktisk til dels lever af det som en business også. Hvordan kan det være, at det lige nok det er den ting, I er gået ind i? Altså jeg tror for sneakers mig, der er det startet helt tilbage til 11-12-årsalderen egentlig med fodboldstøvler. Hvor det også lidt var, at man kunne skille sig ud, hvor til den tid rendte mere eller mindre alle bare rundt i håndbold special og sådan noget af det i fodboldgård. Og så da jeg stoppede med at spille fodbold, så var jeg en tur i New York, og så faldt det lidt på sneakers, hvor jeg fandt et par fede Air Max, og så er det mere eller mindre bare stå bag derfra for mig. Ja. Så det er ligesom der, hvor interessen startede fra i hvert fald. Fedt. Hvad med dig? Jamen det startede egentlig også sådan først sådan slut faktisk gymnasiet, tror jeg for mig, hvor jeg begyndte at få lidt penge og havde nogle fritidsjobs, hvor der kom lidt. Og så var det var faktisk New Balance, jeg startede med. Ja. Vi rejste meget i USA med min familie, og var tit ude i de her outlets, hvor du kunne få nogle ret fede, super fede billige sko, som samtidig også var virkelig behagelige. Ja. Så det startede egentlig der, og så begyndte man stille og roligt at få øjnene op for sådan nogle som Ronnie Fike, han var meget populær der. Han er ikke helt lige så populær i dag, som han var. Og så er det ligesom ret stille og roligt derfra. Ja. Så for jer begge to, så startede det som en almindelig samlerting, som tog fart, og så på et eller andet tidspunkt, så sætter jeg sammen og siger, hvorfor laver vi ikke en lille business ud af det? Ja, altså jeg tror, det startede med det der med, så man fundet ud af, man ville gerne til at starte med, som alle samlere, skille sig lidt ud og have noget, alle de andre ikke havde. Og det fik man selvfølgelig ikke nede på strøget ind i de normale sneakerbutikker for det meste, så derfor begyndte man jo at finde ud af, hvor man kunne få skaffet dem. Og så nogle gange, så skaffede man et par til sig selv, i hvert fald for mig, og så blev man lidt træt af dem, så fandt man ud af, at dem kunne man egentlig sælge lidt dyrere til nogle andre, og så stille og roligt begyndte man, så købte man også nogle gange nogle i andre størrelser, for ligesom selv at kunne finansiere sin egen store samling, ligesom for at få bygget den op. Det er i hvert fald sådan, det startede sådan med det der med at sælge videre for mig. Ja. Og hvordan går det så derfra, til at man sælger sin egen ting videre, til at man har 50 par Yeezys, som man... Jamen, det startede egentlig med, at vi stod og solgte sådan hver for sig ud til Sneaker Banquet, hvor det også været sådan sammen. Og så solgte vi rigtig meget 97'er. Vi solgte meget sådan importeret ned fra Italien, sådan nogle gamle løbetøjsforretninger, der havde dem liggende, og i Tyskland og sådan noget der. Og så var vi sådan enige om, at vi solgte ret meget de samme ting, og det måske kunne være sjovt at prøve at gøre det lidt mere. Vi stod ved siden af hinanden, så vi startede lidt med at snakke om vi lige skulle snakke lidt om vores priser, så vi ikke stod og blev venner og hinanden, når vi havde de samme 3-4-5 modeller, og så startede det lidt derfra, så begyndte vi lidt at snakke om retail-gamet herhjemme, og om man ikke ligesom kunne lave noget ud af det, fordi vi lidt synes, der manglede den der sikre platform, hvor man ikke skulle ind over Facebook-grupper og sådan noget for at få fat i noget af det her Yeezys og alt andet hypet, som det har der ikke rigtig været, og der er så mange det der med, at man er selv i tvivl, når man skal købe af private og få det sendt, og det der, om man egentlig bliver snydt, om man skoene er falske og sådan noget, så vi tænkte ligesom lidt, der manglede den her sikre måde at kunne handle sneakers på. Så det var sådan lidt der, hvor du kom fra. Og Unlimited CPH som platform, hvornår startede det? Det startede så for, er det 2,5 år siden? April 16, tror jeg, vi er. Okay, det er alligevel et stykke tid. Ja, det er det faktisk. Og den lever som online platform og social media? Indtil videre er det kun online og social media, vi kører. Men det er klart, altså vi har jo en forhåbning og drøm om, at det kunne udnytte sig i en butik på et eller andet. Fedt. Så. You heard it here first. Optur. Vi siger farvel til Thomas nu, fordi og så hopper vi over hjem til ham bagefter, så vi mødes igen lige om lidt, og vi skal kigge lidt på din personlige samling. Og så i mellemtiden snakker vi med Anton. Yes. Det er cool. Vi ses senere. Det er hyggeligt så længe. Resale-gamet er jo sådan meget dikteret af hype, kan man sige. Altså, det er jo helt klart det, som rykker, og det er sikkert også det, der sælger bedst, hvis jeg er. Hvordan holder du dig opdateret med
hvad du skal have som næst, og hvad der sælger hos jer? Altså det er jo meget det med at følge med på sociale medier meget, som er det nye, kan man sige, hvor der bliver lagt op til alle modeller, og så følge med i tendenserne, altså man kunne se Yeezy-bølgen, som er lidt aftagende, kan man sige, hvor det ofte er gået hen at være lidt mere dad shoes, som man kalder dem, de lidt store, lidt større tykker, som du sælger på, og som der står et klasseeksempel af deroppe, blandet med en Yeezy, og det er jo bare lidt det med at følge med og se, hvad det er, altså hvad er det folk vil have, hvor det var lidt på det samme måde, da man så de første rygtede billeder af Yeezys'ne, hvor folk var sådan lidt, hvad er det for noget lortagtigt, det ligner bare en forvokset Rose Run, som du kan købe i alle butikker, hvor til så et halvt år efter den udkom, så stak det jo helt af, at folk lå i kø for dem i en uge og længere tid og betale hjemløs for at sidde og køre linje, fordi altså, det stak jo bare helt af. Og det var lidt det samme, da Datshoe-bølgen begyndte, hvor det lidt var de her rygtede billeder af Yeezy 700'erne, der kom, og Balenciaga Triple S og lignende, hvor folk til at starte med jo altid sådan lidt, det ligner noget lort, og det ligner noget min far kunne gå i, og Air Monarchs også, som er begyndt at komme op og blive releaset igen, hvor til så begynder de at se nogle sociale medier, ser Kanye West med nogle andre influencers og rapper og andre kendte, som folk ligesom ser op til, og så tror jeg lidt, det er det ligesom... Hvor hurtigt rykker I på nogle af de her tendenser, hvor sådan, har I selv følt, at I har spottet et eller andet, hvor I så har tænkt, det køber vi ind i? Fordi så er der nogle penge at hente. Ja, altså der er mange modeller, blandt andet Yeezy og sådan noget, hvor det ikke har været på toppen, hvor vi har tænkt, at det kommer nok til at stikke af. Og et andet rigtig godt eksempel har været nok de første Pharrell Human Races, da den kom efter den gule, hvor der kom den med, var det 4 eller 5 farver med de grønne, sorte og røde, hvor i starten, der var lidt hype omkring, når de blev udsolgt, men der var ikke nogen, der ville købe dem, så du kunne købe dem til nyprisen til de der 1800-2000, hvor... Ja, dem har en masse af her. Ja, præcis. Det er ikke nogen af de gamle, jeg tror vi har. Vi har en af dem her, hvor det var den her kollektion. Ja, det er en fed sko, men der var ikke rigtig interesse omkring den, men så gik der... Jeg tror, det gik et halvt år eller 3-4 måneder, hvor lige pludselig, så kostede de der 4.500 fra ny, hvor altså, det var ikke engang en sko, du skulle være heldig for at få. Den kunne du købe på alle Facebook-grupper til nyprisen lige pludselig. Ja. Så det var også en, hvor vi tænkte egentlig, den er faktisk federe end andre ting, der sælger over retail, så hvorfor skal den ikke koste mere, hvis en eller anden Yeezy, som der er udgivet 50 af skal. Ja. Så det var en af dem, hvor vi sådan selv synes, vi i hvert fald har spottet den godt. Ja. Hvad vil du sige sådan kendetegner de danske sneakersamlere? Jeg synes sådan, de hardcore sneakers, som vi er på det seneste, det synes jeg har været sådan rigtig meget, og næsten også lidt for meget hype, hvor det er mest bare de nyeste modeller, og det er Off-White i et halvt år, og det er Yeezy i et år, og så gider man bare ikke det mere, hvor altså før i tiden, som du også selv ved, og da jeg begyndte, hvilket er mange år efter dig, men der var det meget de her, gik man meget op i de gamle modeller, og der var mange af de gamle New Balance og Asics og sådan noget dengang, da det ligesom havde trenden, så der var det sko, der var 8 år gamle, men ligesom gik op i, hvor altså i Danmark, jeg tror, hvis du har et par, der er 3 år gammel, selvom det er en vanvittig fed sko, så virker det bare til, at men det er selvfølgelig også de unge, som nok er dem, der er påvirket allermest af kendte og lignende, det er bare meget det aller nyeste, de fleste vil have. Ja. Det synes jeg selv er lidt... nogle sådan forespørgsel? Er der en, der skriver til os, hey, kan I hjælpe mig med at skaffe et eller andet vintage-par? Sker det nogle gange? Jeg synes, det er sjældent, der er nogen, der spørger os om noget, som er ældre end et år eller 2, hvor det er mest. Altså, kan du skaffe det nye Off-White, kan du skaffe det nye, hvor der er ikke nogen, der spørger, om vi kan skaffe en gammel Ronnie Fike Asics eller New Balance eller noget af det gamle nice noget. Jeg tror, der er rigtig mange derude, der tænker, hvad er så det dyreste par sneakers, I har solgt? For jeg kan ikke undgå, siden vi kom ind og kigge heroppe på de her Red October, så står jeg op. Det var lidt af en grail, må man sige. Det er nok tilfældigvis, så er det nok, nu har vi ikke solgt det her endnu, men det er faktisk et par Red October, som nok er det dyreste par, som vi har solgt fra ny til lige omkring 30.000. Det er nok det dyreste her. 30.000? Den er jo helt næsten... Er den desktop, eller? Ja, den er prøvet på umiddelbart, så den er som ny i hvert fald, ja. Wow. Så har der været nogle andre, vi har haft nogle Friends and Family modeller fra Adidas. Ja. En NMD Pitch Black, som har været lavet 500 par af, og en Kiss Friends and Family Aspen hedder den, en helt hvid Ultraboost, som kom sammen med Ronnie Fikes Multicolor pack. Ja. De har også været op omkring over de 20. Okay. Det er de 2-3 dyreste par i hvert fald. Vildt. Okay, vi skal selvfølgelig også lige kigge lidt på din private samling her. Jeg kan ikke undgå at se, der er jo ikke så overdrevet mange. Ikke, jeg har kortet en del ned før i tiden. Jeg har næsten haft så mange, så det begynder næsten at blive lidt uoverskueligt, hvor så har jeg bare kortet ned til sådan lidt det lækreste her, og så har jeg selvfølgelig en masse beaters, som også, men det er sådan det primære, som jeg er på nu nogle af 20 par. Hvad er sådan det par, som du lige pt. Synes er dine favoritter? Lige pt. så har jeg nok den her,
det er ikke engang lige PT, det har været en favorit igennem et par år, synes jeg. Det synes jeg er en af de fedeste Air Max, der er lavet igennem tiderne. Ja, helt klart. Og så faktisk en lige her, som jeg købte her i sidste uge, som jeg også synes er en helt vildt vanvittigt sprød sommersko. Den her Nike React, som udkom her. Ja. Også bare, at den er mega komfortabel, og det virker lidt til det Nike svar på boostbølgen. Ja. Den virker i hvert fald, hvad jeg synes, den er lige så komfortabel med sålen. Ja. Så det regner med, at den sko, jeg kommer til at gå i rigtig meget næste sommer. Den er også super fed. Skal du have fat i nogle af de der Gear Cruise, der kommer til efteråret? Ja, jeg tænkte den der, tænker du Acronym collaben? Ja, altså umiddelbart, hvis de er til at få fat i, så kunne jeg helt klart godt overveje. Jeg synes, den helt sorte er mega sprød derfra. Ja, de er fede. Ja, hvad man har set indtil videre i hvert fald. Og hvad med sådan en her Wave Runner, hvordan skaffer du dig sådan et par? Så jeg synes, den var fed der, og så var det efter, jeg tror det var det andet restock, hvor den blev ved med at være rygtet i Europa, og jeg tænkte lidt, jeg tror sgu ikke helt den kommer, fordi jeg tror ikke, de vil release den 2 eller 3 gange i USA, og så fandt jeg den mere eller mindre. Jeg tror, jeg ramte der på bølgen, hvor den stod allerlavest, så jeg var inde med at slippe $420 eller sådan noget lignende, så det var, så tænker jeg, at den var fed og kunne nok gå i den, og så sælge den om et år til det samme, jeg har givet eller lignende, så det er sådan lidt. Ja. Og du har også hoppet på det sorte, kan jeg se? Ja, præcis. Jeg tænkte, hvorfor, når man endelig står derinde i køen, så hvorfor ikke tage dem begge to? Sure. Helt klart. Hvad med sådan noget som 97? Det var, I startede jo med nærmest at sælge flest af dem. Ja, præcis. Det er sådan lidt den ikoniske for mig i hvert fald. Ja. Som, ja, det er den, og både også Thomas, som var de sølv, som lige pludselig, ja, det var en, som også er kommet ud i løbet af alle år siden, den kommer hele tiden blevet retro, men så var der lige en periode, var det 2014-15, hvor så ville alle have den, men Nike havde ikke udgivet den i et par år, så det var der, hvor vi var heldige og havde nogle kontakter, hvor man kunne købe dem hjem og kunne sælge, altså man kunne sælge par, der knap var til at gå i. Jeg kan se, at du også har en, hvad er det, den hedder, en City Sock, eller noget af den Balenciaga Speed Trainer. Speed Trainer, ja. Det er rigtigt. Ja, det er igen en af dem, som... Er det sådan en Spear of the Moment, eller er det stadig noget, du synes er fedt? Jeg synes den er okay. Jeg synes lidt, de begyndte lidt at dræbe den der sokkebølge med alle efterhånden, og Reebok og Vetemang, og jeg ved ikke, hvor mange der har lavet den efterhånden, men jeg synes stadig, at det er også en del, det er en ting, der kendetegner meget den der trend, som lige pludselig kommer, hvor det er totalt ude af alt andet, der er kommet, ikke? Hvor jeg tror, Balenciaga var nogle af de første i hvert fald til at starte med den der, men ja, det er nok også en trend, som er lidt aftagende. Jeg tror ikke, det er nogen, man ser, at folk bliver meget ved med at udgive. Jeg er ret glad for, at du har de her. Det er jo ikke noget, som sådan alle måske lige er til. Nej, det synes jeg synes selv, det er en af de fede. På en måde en af de fedeste sko, de to der Rainbow Footscape Open, fordi jeg synes, altså, den er så speciel, og det er en, du kan knap se det en Nike-sko ud over et lille mærke bagved, som jeg også synes er meget sjovt, fordi man er ikke i tvivl om, hvad der ellers er Nike-sko generelt. Ja. Og det er også en sko, som der er mange, altså selv hvis du ikke kender til sneakers, vil du stadig synes, den er sjov, fordi den skiller sig bare ud. Helt uden swoosh på nogle. Ja, præcis. Det er super fedt. Og ja, det samme med det der med en anden sko, som ja, det her er nok også en af mine allerstore favoritter. Ja. Den her Midnight Fog, som også, jeg synes det er en helt vanvittig sko, hvor man kan køre den i byen og det hele, fordi den er så let at gøre ren på grund af overdelen af det her vandtætte materiale. Den kom sammen med i Vactech Pack, tror den hedder, med den hvide også, som jeg desværre ikke har fundet i min egen størrelse nu. Og det er heller ikke tilfældigt, at det er den eneste sko, jeg har 2 stående. Så det var en, hvor jeg fandt det andet par, og så var jeg sådan lidt, den er så fed den sko, så der kan jeg sådan lige køre 2 par. Ja. Hvad har du sådan som en grail, som du ikke har fået færdig endnu, udover at du siger, at du ikke har fundet den hvide? Ja. Den hvide er så den her i den originale. Jeg havde tilfældigvis jeg havde den her i den originale, men det er jo en gammel sko, så der er det problem med at midsolen den går bare i stykker, den går fra hinanden, hvor jeg fandt et par, hvor jeg vidste midsolen var gået i stykker til en rigtig god pris. Jeg tror jeg slap 2.000 for min nærmest nye stand. Ja. Går nok normalt for $1.000, det var før den her re-release, der for 1,5 år siden. Ja. Hvor jeg så fik dem sendt over til en gut i England, som skulle sætte en ny sol på. Ja. Hvilket er normalt, det gør man på alle de gamle Air Max, hvis man vil gå i dem. Ja. Hvor den forsvandt så på vej hjem i posten. Og lige siden, jeg har aldrig nogensinde set nogen i nærheden af den pris, og jeg har svært ved at slippe de 4-5.000 for den, så det er også derfor, at den her re-release kom, så var det også bare der var ingen tvivl om, at jeg skulle have fat i næsten den originale derfra. Fedt. Hvad ser du sådan her til sidst? Hvad ser du sådan af kommende tendenser, eller er der noget, du glæder dig til, at du selv skal have fingrene i? Den nye, jeg ved ikke om det er noget jeg selv, hvis jeg får fat i dem til retail, kunne det godt være den nye Off-White Presto. Jeg synes generelt Presto-modellen i Off-White version er klart den fedeste fra det 10, i hvert fald den originale er mega fed, og jeg synes også den anden ser fed ud. Ja. Så tænker jeg ellers,
Det er lidt svært at sige, men jeg tror, at sådan tendensmæssigt tror jeg ikke, man har set det sidste af den der dad shoe trend med de store, lidt tykke. Det virker lidt til, det er lidt det, som også med en masse New Balance. Det er også lidt derover i den der lidt clunky runner shade. Og det samme med Dean Young Ones der, som også allerede teasede en masse fede colorways. Det er også noget, jeg godt kunne selv se mig selv i senere hen på året. Helt klart. Til sidst var jeg blev nødt til lige at runde af med, altså vi kan ikke undgå at se, at I har rigtig mange pigesko. Og det er jo fordi, I også selv er ret meget til piger. Ja. Prøv at forklare lidt om det. Der især New Balance er stort. Der er rigtig mange New Balance her, som I nok også kender ind i Reset, så er det en af de modeller, som har været rigtig hotte her på det sidste. Især den her 990 GL3, som har ud her. Det virker lidt til, at folk har fået øjnene op for den lidt efter modellen er udgået, hvor den ikke rigtig er til at få, og så er det med lidt, hvad vi bygger vores koncept op med, at det er der med at prøve at finde de her sneakers, som ikke er tilgængelige i butikkerne. Ja. Så man kan tilbyde sådan en udgået sko, men som der er rigtig stor efterspørgsel efter. Helt klart. Så piger, hvis I skal have fat i nogle hard to get New Balance, så er der nemmere til TBH. De har dem i lidt af hver. I originale og friske farver. Fedt. Tusind tak, man. Det har været fedt lige at kigge ind. Det var så lidt. Vi hopper over til Thomas. Nej, vi ser, hvad han har at byde på.